Hvad så YouTube, og velkommen til. I aften der livestreamer jeg med inden fra den Minecraft server, I kan se derovre. Og min mikrofon lidt af vejen. Men der kan I komme ind og se min livestream, hvor jeg åbner min nye town server inden. Og det håber jeg satme bliver spændende. Jeg åbner den faktisk allerede sådan offentligt her i morges en gang i skolen. Der uploader den ind på Minecraft-listen og Planet Minecraft osv. Og hvis du stemmer på serveren, både inden på Planet Minecraft eller Minecraft-listen og alle de andre steder, den er lagt ud, jamen så får du en diamant og 1000 dollars endgame. Og du kan gøre det en gang om dagen på både Minecraft-listen og Planet Minecraft og alle de andre. Det kan du gøre en gang om dagen nemlig. Så hvis jeg nu har den ude på 10 sider, så kan du få 10 diamanter og 10.000 om dagen. Men ja, det er hurtigt til en penge, du kan få jobs, og der er minigames, townie, sjovt nok, og ja, minigames har vi sagt, jobs, og så har vi, så kan du sælge ting i shoppen osv. Og for nogle der er shoppen lidt forvirrende, men andre gange, men for andre der er den pissegod, synes folk, fordi det er bare en NPC, du går ind i, og det er eller stadig fedt nok. Men ellers er der faktisk ikke mere. Skal vi lige når vi må lade tilbage. Ellers er der faktisk ikke mere at undskyld. Ellers er der ikke mere at sige, end at det er i aften efter spistid. Når jeg spiser, så starter jeg den. Og så må jeg håbe, det går godt. Indtil videre, der spiller jeg lidt på den lige nu, og jeg skal tale lidt med noget musik om lidt, så men i aften, der begynder jeg at livestream, og så den første halv til en hel time, der sidder jeg nede i livestreamrummet inde på min TS, hvor det kun er mig inde. Og så efter den tid er gået, så går jeg op i en channel, hvor der er tomt. Eller opretter en channel, hvis alt det er fuldt. Det ved jeg ikke, om det sker i aften, ja. Og så går jeg derned, og så kan folk join det, hvis de vil noget. Så men jeg har ellers faktisk ikke noget at sige, så jeg håber, I kommer ind og tjekker den ud. Og måske spiller den, jeg ved der. Fokusør. Hallo. Fokusør, friend. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kommer ind overhovedet. Det håber jeg, der gør. Men der er nogle enkelte, der kommer ind. Der er kommet ind allerede i den uge her, hvor jeg livestreamede sidste uge. Så ja, kom ind. Jeg glæder mig til at se jer alle sammen, så vi ses alle sammen. Hej.